Og værsgo, Jeanette. Jamen i dag, der har jeg jo været ude og skyde en reklamefilm for Kohberg, for deres nye aktiv proteinbrød. Det har været virkelig, virkelig sjovt. Jeg har faktisk ikke forestillet mig, at det ville være så sjovt. Kameraerne, de var slukket, og vi ligesom holdt en pause, så de går aldrig rigtig ud af deres roller, og de bliver ved med at stå deroppe og lave pizza på lade og danse og synge og lave prutlyde og sådan noget. Det er lidt en drøm, der går i opfyldelse for mig. Jeg elsker de her dukker, så det har været virkelig sjovt. Cut! Perfekt. Okay.